og rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Goddag og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Når man skal betale regninger, hvilket er noget af det værste, jeg ved, det er altså at skrive den der lange kode. Vi skal lige starte med at sige, at den her video den er sponsoreret og betalt af LunarWay. Og det passer helt perfekt, fordi jeg havde som nytårsforsæt, at jeg gerne vil have mere tjek på min økonomi. Og i virkeligheden ikke bekymrer mig så meget om penge. Derfor så har vi ligesom sådan valgt at slå den her video sammen med den her app, der hedder LunarWay, som er pisse smart. Jeg elsker den. Det er faktisk genialt. Ja, det synes jeg virkelig også. Den fortæller vi lidt om, samtidig med at vi også kommer med tre gode råd i min video og tre gode råd i din video om økonomi. Det er genialt. Nu kommer noget. Selv elsker jeg den funktion. Det er så smart. Man kan, når man skal betale regninger, hvilket er noget af det værste, jeg ved, det er altså at skrive den der lange kode. Fuck. Man kan bare lige skille nummeret ned, fordi I står for tæt, er det ikke? Ja, og bare sådan, hvor mange nuller er der der? 1, 2, 3, 4. Ej, altså, det er så svært. Man kan betale sine regninger bare ved at tage et billede. Nu skal I fandme se løjer. Der er den her funktion, der hedder Pay My Bill. Vil du have min regning at betale? Så tager man et billede. Simone timer. Er min regning? Ej, det er ikke. Og så har man bare et billede, og så sender man den ind, og så betaler de ens regning for en. Altså selv. Det er fucking smart. Og det synes jeg er en af de fedeste features herinde. Noget andet, der også er mega fedt på den her app, det er, at igen, jeg hedder seriøs netbank. men herinde, der kan man sådan se sit kontoudtog, hvor det er sådan nogle små billeder, og alle de butikker, man har købt ting i. Og så bliver sådan rødt diagrammet, når man har brugt flere penge den her måned, end man plejer. Ja. Og det er bare sådan nemt at overskue, så man kan bare sige, shit, du skal ikke gå så meget på Café Victor, Carl Emil. Ja. Der bruger du lidt for mange penge. Okay, jeg skruer ned, eller jeg finder nogen til at betale. Eller. Du giver i dag. Det er vi lige lade for Victor. Ja. Det andet gode råd, det er ligesom, at man skal lære at bruge sine penge med god samvittighed. Mm, og det er lidt der, jeg har brug for hjælp. Fordi jeg har sådan arbejdet med min psyke omkring det, men stadigvæk så er jeg hele tiden bange for, at jeg ikke har penge nok. Ja, og det er jo fjollet. Ja, og der lige inden vi startede den her video, så fortalte Simone mig noget ret smart, som du godt lige må fortælle igen, fordi så kan I også bruge det råd. Altså det, jeg synes hjælper mig i hvert fald, det er det der med at lave et budget. Det lyder rigtig fancy og fint og avanceret, men det er det slet ikke. Og så kan man meget nemt se hver måned, hvad har man egentlig tilbage på bundlinjen? Hvad kan man bruge sjovt? Fordi det tror jeg vil give mig det, sådan, det sidste final kick i ikke at skulle bekymre så meget, mig så meget om penge. Ja. Fordi jeg har egentlig masser af penge, eller ikke sådan masser af penge, men jeg tjener penge, jeg stinker. Men jeg har sådan nok med penge, men jeg har ikke samme glæde ved at bruge penge, som du for eksempel har. Nej. Og det er jo vigtigt at have, fordi man knokler faktisk for at tjene dem. Det er jo det, og det er bare sådan, hvornår er det egentlig, jeg bare lige går ud og køber den der taske, som jeg har ønsket mig i fucking lang tid. Det kan være dit mål. Og det er faktisk også et mål, jeg vil skrive ind. Det vil jeg gøre. God idé. Og, men jeg skal lige finde ud af, hvad den. Ja. Fordi det der, så kan man nemlig lige sætte et billede på, og så skriver man, hvad den koster. Og så kan man så hver måned sige, okay, jeg tager 200 kroner til side til den her taske. Mm-hmm. Og til sidst, så kommer der bare sådan en ding, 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 nu har du råd til din taske. Og det kunne være en god øvelse, fordi når du så køber den, så kan du bare stå og sige, fedt, jeg nåede mit mål, jeg kan tænke på den tasken. Ja, præcis. Ligesom når man inde på sin netbank, man sætter penge til side hver måned, så kan man jo lave sådan nogle forskellige kontier, hvor der står, at det, der sparer man op. Men det er bare slet ikke særlig motiverende, og det er det bare med det her, fordi man kan sætte billeder ind på det, man gerne vil spare op til. Ja. Plus, at man kan dele sit mål. Ja. Jeg har lavet de her tre mål for mit liv, hvor jeg skal betale noget skat tilbage, jeg skal betale min SU-gæld, og så skal jeg spare op til en ny ejerlejlighed. Og så kan man gå ind og dele sådan med at andre, på Facebook for eksempel, kan sige, ja, det der, vil du være, Carla, du får sgu lige en 20. Ja. Hvis jeg ved, at du har måske en dårlig måned eller et eller andet, så ved jeg bare, at du ønsker dig et eller andet, så kan det være, at jeg synes, ej, lad mig lige give Carla 100 kroner, 500 kroner, 20 kroner, whatever, det er og så sådan motiverer hinanden til at blive ved. Især når man sådan er selvstændig, eller man står uden job, eller man bare sådan skal have et ekstra skub bag, er det meget fedt at kunne hjælpe hinanden, synes jeg. Præcis. Måske vi også lige skal huske at sige, at det er jo ikke en bank. Nej, det er ikke en bank, det er en banking-app. Det er en banking-app, som gør det sjovere, ikke? Ja. Så, altså, men man har jo ikke brug for sin bank, rent faktisk, når man har den her. Nej. Altså, ens løn kan man få til at gå direkte ind på den her app, så har man kun de penge der. Ja. Og det er ligesom,
Altså mobile pay, det har jo også fuldstændig taget over, at når man overfører penge, ikke? Ja. Du skal hjem og lave budget, og næste challenge er, at du skal ud og købe noget dyrt. Ja. Og nyde det. Ej, jeg skal til Firenze snart. Ja. Og der tror jeg, at jeg vil købe en taske, faktisk. God plan. Det er planen herfra. Der må I lige følge med på Snapchat, om jeg rent faktisk får det gjort. Og en, der er rigtig god til at bruge penge, god som vi hedder, hun sidder lige der. Så nu vil jeg bare sige, hop over på Simones kanal og bliv inspireret af, hvordan hun laver sin økonomi, fordi hun er altså lidt bedre til det end mig. Så ja, gør det. Hop over på Simones kanal, og tak fordi I så med. Og jeg glæder mig allerede til næste søndag, hvor vi ses igen. Og husk nu, jeg elsker mig selv, og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre. Hej!